kunnet æg og snegle. Der er et dyr, der lige har spist et soltortæg. En vindbjørnsnegle. Hold kæft, hvor er de store. Ad, hvor ulækkert. Sådan, man spiser. Klamt. Vindbjørnsnegle. Og der er ovenikøbet nogen i. De bor inde under der. Den gør, spiser der altså ikke meget, Britt. Det er bare en snegle. Så bor den der, og så har de lagt sådan en lille hænde. Plastikhænde her der, og så bor de derinde i fugten. Se, lille snegle. Med hjem spiser der. Nøgle, nom nom. Spiser med ham. 30 kroner. Lad os putte den ind igen. Din anden har fået det. Der er myg. Spis lille myg, spis lille myg. Au, for sig. Nu kommer Lille. Lille. Har du fået din medicin i dag? Der er farligt dyr inde i skoven. Så ligesom indianerne. Hvordan? Så er du indianer med indianerfjer. Uk uk. Ja. Sitting bull. Og hvad de alle sammen hedder. Yeah.